Flip. Nå. Og det var altså ikke lige med i planen. Værsgo. Flip. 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 Ja. Og den sidste kugle, Den har vist været der, ikke? den har været der. Du har fået 3 kugler. Desværre, du nåede ikke helt op på... Nå, puha, så vil jeg helt noget andet, det ved man aldrig jo. Det må man håbe i hvert fald. Jeg har en radio til dig, og den sender jeg. Den er fint. Tak. Det var hyggeligt, du ville være med, Jo. og god lørdag. Tak til. Hej. Hej. Der er vist en enkelt seer mere, vi skal igennem her i aften. Kan det passe? Har vi en seer igennem? Ja, det er Edith Hansen. Ja. Velkommen her Jo, til tak. studie 1. Ja. Og du er også klar til at spille? Ja, det er jeg. Ja. Er du heldig med hensyn til spil? Det vil jeg ikke sådan en gang imellem. Ja. Ja. Så må vi se om en gang imellem det i aften. Ja, også det. Ja. Ja. Du har fulgt med her i aften? Ja, det har jeg. Godt. Så er det kun at sige held og lykke til dig, Ja. og jeg skal lige høre dig sige flip. Ja. Flip. Flip. Ja. Flip. Den reagerer helt fint på din Ja. stemme, kan jeg se. Det er i orden. Du går bare i gang. Ja, tak. Flip. Ups. Der er en kugle mere på vej. Flip. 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 Ja. Det går jo ligesom det skal. Nå. Værsgo. Ja, tak. Godt. Flot. Flip. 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 Ja. Nå, der var ikke flip nok her til sidst, kan jeg Nej. se. Men du har i hvert fald fået en 3. præmie. Jamen, tak for det. Ja, og Ja. du har noget, du kan bruge den til. Ja, det har jeg. Ja. Ja. Skal på sommerferie. Ja, det skal jeg også. Hvorhen? Ja, jeg skulle se, om jeg kunne komme til Gardasøen. Nå, jamen så er der jo rigtig brug for penge i hvert Ja, fald. ja. Tillykke med det, Ja, tak for det. og have det godt. Ja, tak i lige måde. Tak. Hej. Farvel. Hej hej. Ja, det er de stærke kvinders dag i aften.